Ora só seguir. Oh, yeah. Op mijn humeur, Richard. Op mijn humeur, Richard. Ja, haal je mij in? Ja, besloot mij om. Je wil gern weer mee in. Hoor je? Ja, te bij, hoste. Wovon du hältst deine Seile? Halt's auf! Ja? Gud, han vel nok blevet ældre. Var der noget, Hudson? Sir Geoffrey Dillon, sir. Geoffrey? Tak, Hudson. Sir Geoffrey, lige ret øjeblik. Richard, jeg må tale med dig. Vil du ikke have et glas portvin? Nej, tak. Richard, din afdøde hustrus familie hader dig. Nå. De accepterede dig udelukkende for hendes skyld. Ja. De har slået hånden af dig. Du er færdig som kirkerotte. Der er 14 sager på vej mod dig i parlamentet. Jeg kan intet gøre for dig. Tak, Geoffrey. Fordi du altid hjælper mig. Du er sikker på, at du ikke vil have et glas? Hvad råder du mig til? Jamen, jeg er jo tilbage med penge og alt. Der er intet at gøre. Intet. Men jeg har tænkt på en udvej. Hallo? At dette er telefonen i Mr. Bellamys hjem. Hvem taler jeg med? Jeg forstår ikke rigtigt. Ja. Og hvem skulle de tale med? Kort og godt, du må begynde forfra og på en helt anden og ny serie. Jamen, hvem vil have mig? Hvilke roller skal jeg så spille? Kom vel, Lord Nelson, Churchill, der er masser af Englands historie tilbage nu. Ja. Der er telefon til herren. Hvem er det, Hudson? Ja, det var lidt svært at opfatte. En meget stammende gentleman. Jeg fik kun fornavnet Claudius. Gud, det må være min tåbelige halvfætter fra Shaftesbury Castle. Jeg? Claudius? Nej, det går ikke. Så kommer du kun med i én udsendelse. De bliver aflivet med det samme. Åh, tænk på Livia. Det er ikke noget dragshow. Ja, sig jeg ikke hjemme, Hudson. Meget vel, sir. Nå, gamle ven. Jeg må se at komme videre. Tænk over det, Richard. Og du er sikker på, at du ikke vil have et glas portvin? Jo, tak.
Bye bye, Richard. Du er så våd. Det er sgu altid i den her serie, satan til rolle. Jeg troede, du var blevet halshugget. Bødlen brændte varm på mig. Pilrødden, du beskidt det hele. Sig mig, hvad vil du gøre? Du må skjule mig, Rose. Du elsker mig jo, ikke? Ikke mere, nej. Rose! Rose! Kom. Der. Hvad laver du, Rose? Ingenting, Mr. Otton. Ingenting. Godt. Hudson. De skal hjælpe mig. Hører de? De skal. Og Hudson? Ja, sir. Har de tid et øjeblik? Ja, sir. Hudson, jeg havde besøg af Sir Geoffrey Dillon. Det bemærker jeg mig, sir. Mine forhold er fortvivlende. Jeg bliver nødt til at flytte. Flytte? Ja. Det gør mig overordentlig ondt, sir, hvis de tillader. Selvfølgelig, Hudson. Tak, Hudson. Det ser ud til, at jeg må finde en ny serie bliver en helt anden. En helt anden? Ja, det bliver svært, sir. Meget svært. Vi er så glade for at have dem, sir. Tak, Hudson. Men prøv alligevel, om de kan finde et andet hus. Jeg skal gøre, hvad jeg kan, sir. Hvad var det med Hudson? Vi talte om en ny serie. Jeg bliver nødt til at forlade denne her. Ja. Og din mor havde levet. Mr. Bellamy, jeg er østrig skrivinde. Jeg er så ulykkelig. Nå, en til. De er så ulykkelige. Jeg skal trøste dem. Jo, de er. Vi skal være sammen for altid. Ud? Ja, desværre deres højhed. Ikke her. Jeg sagde ud. Pokkers også. Hvad det var, vi kom fra? Mit nye liv. Hør, du trænger dig endnu mere til et nyt liv. Så? Ja, nu ligger Hazel deroppe igen. Nå? Har du ikke været op og set hende? Det er der flere gange. Husker du overhovedet, hvordan hun ser ud? Nå, hende. Man burde måske overveje. Kapten James. Bliv siddende. Rør. Captain James har ikke været hernede, siden de var en lille dreng, når de kom ned og få en af mine kager. Og et kvarter senere for at få en spiseskefuld natron. Jeg vil tale med den som i gamle dage, Mrs. Bridges. Sammen med Hudson og Rose er de jo huset. Ja. Derfor vil jeg spørge dem til råds. Jeg har tænkt mig at lægge mit liv om. Det vil glæde Mr. Hudson, Captain James. Så. Ja vel. Jeg vil være vegetarianer. Det kræver en ændret kostplan, Mrs. Bridges. Ingen bedekølle, ingen postejer, ingen røde lammekylder. Captain Bellamy, vi hernede har tjent i dette hus i den afdøde frues tid. Vi har set Miss Elizabeth og dem vokse op, Captain James. Vi tjener, fordi vi elsker. Vi spørger ikke, men vi forstår. Og vi står bi i lyst og i nød. Angus Hudson, jeg er din mor. Mor? Sluder. Hun døde efter masser af whisky. Kom nu herover, Ruby. Jeg skal først være færdig med min egen stue, Mrs. Bridges. Hun bliver aldrig færdig. Kom herover, lad mig se. Ja, den er jo som sten,
Hvad for krydderier har du kommet i? Jeg har fulgt deres opskrift, Mrs. Bridges. På ære. Der står tilsæt nelliker, allerhånd, cement. Cement? Må jeg se. Der står piment, ødelagt igen. Så, Ruby. Du skal ikke være ked af dig, lille Ruby. Du skal bare have rettet dit tænder, og så skal du have polyperne ud. Så kan du blive lige så god som Rosie. Ruby skal nok klare sig forhåbentlig. Det er meget værd det. Og stakkes, Mr. Bellamy. Jeg har tænkt. Nej, virkelig. Jamen, hvad med Australien? Var du ikke engang selv vel ud? Skam dig. Det var rigtig ukristeligt tænkt. Mr. Hudson? Ja, Ruby. Hvad med det lille hus på prærien? Edward! Rose, har du nu igen gemt en due derinde? Denne gang må du være svømmefuld, Mr. Hudson. Jeg forsikrer, Mr. Hudson. Jeg må påkalde herren. I kongens navn, forhold dem rolige. Der befinder sig en voldsforbryder og morder i dette hus. Nu igen, Rose. Aha. Jeg må bede dem alle sammen trække sig tilbage i god ro, lov og orden, og afvente det værste. I kongens og lovens navn, kom ind! Fuglen! Fuglen! Jamen, Marjorie, hvor er du våd? Jeg har svømmet hele vejen hjem. Min kære Marjorie, hvor er det dejligt at have dig hjemme igen. Tak, min ven. En første klasse sportspræstation. Gud velsigne dig. Tillykke. Jeg selv med mit professionelle sortsyn må jeg erkende, at dette unægteligt løser alle problemer. Ja, selvom Hazel stadig ligger ovenpå. Ja, det er forfærdeligt med de stadig tilbagevendte. Kunne du dog ikke passe lidt på, James? Det vil aldrig gentage sig. Jeg er blevet et nyt menneske. Tror du? Hvidvej. Jeg tør sige, at alt betegner lyst og lykkeligt. Skål! Kom ind! Nej, hvor betænksom. Kom ind alle sammen og tag et glas, så vi kan hilse på hinanden. Desværre, Lady Marjorie, det ville næppe være sømmeligt i denne for vort land så alvorlige stund. Men dog, Hudson, hvad er der sket? Det er min tunge pligt, der måtte meddele. Edvard den syvende er ikke mere. Og end værre, det er også forbi med huset. Kongehuset? Huset på Christianshavn, sir. Have you got a telegram from Denmark, Hudson? Yes, sir. Når selv det hus er borte, så har vi heller ikke langt igen. Nej, min ven. Men det var skønt, så længe det varede. Ja. Skål! Skål!